Skal vi se, om ikke vi er ved at være live ved nu. Det tror jeg faktisk, det er lykkes her. Jeg er i en af de perioder, hvor jeg godt må for Facebook lave live video. Det der med Facebook, det vil jeg lige komme tilbage til. Som du kan se i selve beskrivelsesfeltet af videoen her, det her er en live video på Facebook. Den bliver også delt andre steder. Når jeg er færdig her, så deler jeg den blandt andet via min nyhedsbrev. Som du kan se i beskrivelsesfeltet, så har jeg nemlig et par emner, som jeg gerne vil snakke om. Fem i alt, faktisk. Og det første, det er så, hvor vi skal snakke lidt om det her nyhedsbrev, det her med at komme væk fra Facebook. Meget, meget vigtigt. Altså forleden, da jeg var i Danmarks Radio på P3 i en hel time i øvrigt. Jeg lavede en live video, inden jeg gik ind i, det blev sådan arrangeret i allersidste øjeblik. Jeg var sikkert bare stand inden for en anden en, der ikke lige brændte dem af eller sådan et eller andet, ikke? Så laver jeg en Facebook-video, og den, altså en live, og så går jeg jo så ind i studiet og er der i en time. Og da timen den er ved at være slut, så er der omkring 20, der har set videoen. Og jeg har altså 5.000 venner på Facebook. Så det er ligesom punkt nummer et. Punkt nummer to, det er omkring fritænkerne her, omkring bogen og omkring dem, som har bestilt bogen med samtlige af forfatternes underskrifter her. Det er nemlig ikke helt gået, sådan som præsten prædikede, for at bruge et godt gammelt udtryk. Punkt nummer tre. Grundloven i Sverige. Jeg har længe ville kigge på, hvordan vores nabolande er sat sammen sådan rent forfatningsmæssigt. Og i går havde jeg lige tiden til at kigge lidt på Sveriges. Sverige har sådan en samling af dokumenter, som man kalder den svenske. For jeg kan ikke huske, hvad man nøjagtigt bruger udtryk. Jeg har lavet et opslag ind på min Flemming Blicher profil. Lige nu så er vi på Illusionen om Danmark profilen. Der kan jeg åbenbart også lave live fra. Det er i hvert fald det, jeg gør nu. Og så så det skal vi lige snakke lidt om, hvordan det ser ud i Sverige med om de også skulle være i sådan et fake demokrati. Så kan du selv gætte, indtil vi lige når dertil. Punkt nummer 4. Ole Damegaard. Han må være en af de allerstørste titaner i denne her kamp for sandhed i verden, i hvert fald i den vestlige verden. Ole Damegaard er dansk, født dansk, opvokset i Sverige, og bor nu ikke i Sverige. Det er nogle ret specifikke grunde til. Jeg skal interviewe Ole om en meget specifik emne. Det er nemlig det, vi skal snakke om nu, så det bliver sådan lidt opvarmning også til det interview, som jeg jo selvfølgelig også kommer til at dele. Sikkert både på Facebook, men i hvert fald på mit nyhedsbrev. Hvis ikke du allerede har abonneret på mit nyhedsbrev, det er gratis at gøre det. Du kan også betale for det og støtte mig, men det er langt de fleste vælger at sign up gratis. Der er over 2.000 på mit nyhedsbrev nu, og du kan også blive en af dem ved at trykke på linket. Det koster som sagt ikke noget. Du skal bare aflevere din e-mailadresse, så sørger systemet for at sende den ud til dig næste gang, jeg laver et nyhedsbrevopdatering. Det gør jeg sådan cirka hver anden dag, cirka. Så skal vi snakke, fordi at det er så spændende, det med Ole Damegaard. Men jeg vil ikke helt afsløre endnu, hvad emnet er med Ole Damegaard. Men det er en brobygning til det femte punkt. Og her er vi altså inde i det alvorligste af det alvorligste af det alvorligste, som du og jeg og resten af verden nok overhovedet kan diskutere, debattere på det her tidspunkt. Og det ser ganske mørkt ud, fordi det emne, som jeg var inde på her, det er 3. verdenskrig. Men der er vej ud af alting, gudskelov for det. Vi har allerede en forsmag på, hvor sindssyge verdens ledere er. Nu ser vi i Palæstina lige nu, hvordan at et helt folkemord bare finder sted, uden at nogen griber ind. Ingen.
Og når så Yemen forsøger at komme palæstinenserne til undsætning, så begynder USA, Frankrig, England at bombe Yemen. Og nu er Danmark sakonedende også med på alle de tre. Der er tre missioner, alle de alle tre internationale missioner, som er i gang med at bombe Yemen. Og der er Danmark med i alle tre missioner. Vi er i krig. Der er ingen, der ved det. Det er ikke noget, de skriver om. Danmark i krig med Yemen. Det gør man ikke. Det man holdt op med, de her ting, fordi vi er i så mange krige. Vi har soldater, det er ganske vist forholdsvis officerer, i Adenbugten og nede i Mellemøsten lige nu, for at bombe et land med 2 millioner våbenfører mænd, fordi at Yemen har været i borgerkrig. Jeg var jo i Mellemøsten chef for en teknisk afdeling i nabolandet Oman, og sendte faktisk også mine medarbejdere, altså dem, som var i min afdeling, til Yemen. Der var faktisk en flykapring, mens en af mine medarbejdere var i Yemen dengang. Så allerede dengang, altså der var Yemen også i en borgerkrig. Så vi har 2 millioner krigstrænede mennesker i Yemen, hvor at USA og England og Frankrig og en lang række andre lande, deriblandt Danmark, bare tror, de kan gå ned og bombe det her land, og tror, så lukker vi lige munden på Yemen. Det er ikke sådan, det foregår. Sådan er virkeligheden bare ikke. Det skal vi vende tilbage til. Vi skal nemlig også afslutte den her video med, at noget handling, altså hvad kan du gøre derud for at undgå, at vi havner i 3. verdenskrig? Det her, det er jorden. Det er, vi er her, hvor vi er. Der er intet, der er sikkert. Skaberværket, Guds planer, de er der. Og ting sker af en grund. Det er i hvert fald sådan, jeg selv har det. At der er en mening med alting. Hvis ikke man tror på Gud, hvis ikke man tror på, at der er en mening med alting, så vil jeg tro, man har det ganske svært i verden i dag, og man får det endnu sværere, især hvis man bor i Danmark, fordi i Danmark, der er vi blevet pakket ind i vat siden 2. verdenskrig, og det gør jo, at danskere slet ikke kan forholde sig til, at der sker slemme ting i verden, og lige om lidt bliver det altså også ganske slemt, også for danskerne, især fordi at danskerne slet ikke kan forstå, at der findes korruption i verden, især ikke i Danmark, og måske lidt i EU, måske lidt mere i USA, men Rusland, der er masser af korruption. Der er masser derovre, ikke? Og i Mellemøsten, der er masser. Og i Kina og alle sådan nogle, og Sydamerika, alle steder end i søde, lille, rare andedam Danmark. Så nu har jeg lige været igennem de emner, og heldigvis ikke gået alt for langt dybt ned i den. For nu vil jeg lige sikre mig, at denne her live feed, den bliver delt inde på min egen profil. Og igen, altså der er ingen garanti for, at der er nogen som helst, der ser det. Lige nu kan jeg ikke se, at der overhovedet er nogen, der kigger med. Så nu skriver jeg lige her live netop nu inde på min egen profil. Og så bliver den delt der. Der kan jeg se, at der er 4, der kigger med. Men det kan jeg ikke se på denne her skærm. Sådan er det så meget. Nå, vi skal i gang. Nyhedsbrevet, som jeg har lavet, det er på et medie, der hedder Substack. Du kan nemt lave din egen profil. Du skal bare bruge din e-mailadresse, så kan du lave din egen profil på Substack, og så kan du begynde at interagere og kommentere og følge en lang række af den slags mennesker, som jeg også selv er. Mennesker, der stiller sig op på ølkassen for at fortælle så vidt og bredt ud med de, hvad skal man sige, med de muligheder, som den enkelte har. Jeg er bare mig. Jeg er en ingeniør. Jeg har arbejdet. Jeg har en MBA-uddannelse også. Jeg arbejder i konsulentbranchen. Jeg er vant til at præsentere, da jeg arbejdede som management-konsulent. Så jeg er vant til at præsentere for en større forsamling. Og det er det, jeg har. Og så har jeg også en sans for detaljer og en sans for helhed. Og god til at kombinere de to ting. Det er sådan, jeg selv ser det i hvert fald. Inde på Substack, der er der masser af, hvad skal man sige, min slags, som har stillet sig op på ølkassen.
Efrat Finningson, en israelsk jøde i øvrigt, som under corona også vågnede op. Nu hun så lige flyttet til, til Australien, men det er så familiemæssige årsager. Hun er sådan en af dem, James Rogoski, hvis du er interesseret i det her med, hvordan WHO er en del af de ting, der sker. Der er så mange meget, meget dygtige indholds, hvad hedder det, creators, content creators, altså indholdsgeneratorer, folk der laver indhold til Substack. Og det er meget vigtigt at få trafikken væk fra Facebook her over på Substack, fordi at vi bliver simpelthen, altså vi bliver narret her på Facebook hver eneste dag. Facebook er et stort hul, som bare suger, suger og suger af en energi. Og det er, ja, det er hårdt at se på, og det er hårdt at blive ved selv. Jeg synes, det er hårdt at være på Facebook. Jeg vil ønske, jeg ikke var på Facebook. Jeg tager mig selv her efter denne her fest, som vi holdte, da bogen, den kommer vi lige tilbage til, udkom for 2 uger siden. Der har jeg været helt smadret, slet ikke haft energi til at gøre noget som helst. Nærmest lagt i fosterstilling til langt op i formiddagen nogle dage og så videre. Og så når man er så tom for energi, det tror jeg, at nogen, jeg kender i hvert fald mange, som udtrykker det samme, så går man ind, nogle gange ind på Facebook, simpelthen sådan en ren reflekshandling, og så sidder man, og det har jeg gjort de sidste 2 år, sidder og kigger kattevideoer og fodboldmål, og så selvfølgelig også alle de her fodboldstjerner, der bare falder om på stribe. Det er en anden sag, men sidder simpelthen bare og spilder tiden. Facebook er rigtig dygtige til at præsentere den ene video efter den anden, det ene indhold efter det andet, og man sidder bare, og så går man, og så når man så kigger op fra skærmen igen, så hjernen er fuldstændig forvirret. Og jeg har bare haft så dårlig, hvad skal man sige, selvkontrol i den her tid efter den her fest, fordi simpelthen har været fuldstændig flad for energi. Og derfor har jeg været et let offer, og der er nok nogen af jer, der også kan genkende det der med at være et let offer for Facebook. Og i nogle perioder, der er man altså et lettere offer end andre. Så det gælder om at minimere den her tid på Facebook. Men ind og sign up til, altså og melde dig til, abonner på mit nyhedsbrev der på Substack, fordi så har du også mulighed for at få kontakt til andre, sådan nogle content creators, som er langt mere professionelle end Steigen, for eksempel, er der også en norsk skribent, som har det her, hvad hedder det, medie, der hedder Steigen. Lidt til den kommunistiske side, men rigtig, rigtig dygtig content creator. Og som kan ikke lige huske, hvad han hedder, ham der er bag det. Men der er simpelthen så mange, så ind på Substack. Du kan også bare tilmelde dig mit nyhedsbrev med din e-mail og ingen andre oplysninger. Det er det eneste, der skal bruges. Så får du hver eneste gang, jeg lægger noget op på Substack, og det gør jeg som sagt. Hver anden dag, så får du det direkte ind i din e-mail inbox. Nogle af de nyhedsbrev, som du måske har gået glip af, hvis du ikke har været abonnent indtil videre, det er blandt andet, har jeg lige for nylig lavet den 10. oplæsning af Illusionen om Grundloven. Det vil sige, jeg skrev en bog, som hedder Illusionen om Grundloven, og nu har jeg faktisk lagt halvdelen ud som podcast allerede. Det vil sige, at jeg har læst bogen for dig. Du kan bare gå ind og lytte til de her 10 afsnit nu. De ligger inde på den her kanal, som hedder Illusionen om Danmark, som altså ligger på det her medie, der hedder Substack, og linket er jo her under. Så du simpelthen lyt til halvdelen af bogen allerede, og hver eneste uge, så lægger jeg et nyt afsnit op. Det er gratis at lytte til min oplæsning af Illusionen om Grundloven. Du vil også kunne finde et tidligere nyhedsbrev, som hvor jeg har klippet fra en udsendelse, jeg var med i her, som jeg snakkede om. Så var jeg inde i Danmarks Radio og var stand-in for 12. mand i en hel time på DR P3's radioprogram, der hedder Balalaika. Det var
Anton Ringdal, men han hedder, som havde inviteret mig ind. Jeg var også engang i studiet, dengang han var hos, var det Radio 4 eller 24/7, men det var Radio 4, der var jeg også med i et af hans programmer der. Det var en rigtig, rigtig fin udsendelse. Det var en interessant snak, hvor at Anton havde legnet to historier op. Den her om Boeing og den her whistleblower, som lige pludselig havde besluttet for at gøre selvmord på et hotelværelse. Og så er der historien om Kate Middleton og hendes, og det er den der prinsesse, som godt kan lide at sidde og photoshoppe i, eller AI generere billeder, og så lægge dem ud som om, at de var, at de ikke var fake, og så bagefter så må kongehus så gå ind og sige, Kate, hun har sådan lidt en, ligesom dronning Ingrid, vores dronningemoder, hun er så afdød, var en kleptoman, så er Kate Middleton åbenbart, skal vi forstå, ifølge kongehus, det engelske kongehus, så har hun altså har hun sådan en fetis med at sidde og manipulere med billeder, inden de så bliver lagt op på kongens officielle hjemmeside. Det er ret godt, det er ret godt, det er en ret god historie. Det var ret godt, sjovt, interessant, åbent program, og jeg har så i stedet for, at du skulle høre en hel time, hvor der er masser af musik også, og sådan noget, fordi det er jo P3, og det er jo fortsatvis en musikradio, så har jeg klippet det hele ned til 22 minutter, og den ligger også som et som en podcast på mit nyhedsblog. Og så synes jeg også, nu er jeg lige i gang med at snakke om nogle af de her tidligere afsnit i min nyhedsblog, så mener jeg, at hvis du har tiden til det, så skal du gå ind og lytte. Det er kun ikke alt i alt 4 timer. Du behøver ikke at lytte til alle 4 timer. Du kan nøjes med at lytte til de første 2 timer. Der er mere end nok information til, at de fleste kan processere. Den handler om New World Order, forudsigelser for 55 år siden. Altså i helt tilbage, lige efter jeg var født i 1969, så er der simpelthen en børnelæge over i USA, som holder en forelæsning for 90 andre børnelæger og, så vidt jeg forstår os, børnelægestuderende. 90 mennesker alligevel deltager i denne her, de lige siddet og haft en middag, så deltager de så i denne her præsentation af en Dr. Richard Day, som simpelthen fortæller om hele kabalens planer. Og det er 55 år siden, og når du lytter til den her gengivelse, det er så Dr. Donegan, som var en af deltagerne i den her præsentation, og han besluttede så hele 20 år senere, næsten 20 år senere, i 1988, at udgive to bånd, hvor han fortæller om sine oplevelser. I starten så afslører han faktisk ikke, at det er Dr. Richard Day, men det gør han så i nogle senere interviews, blandt andet med en af de her fonde som anti-abort organisationer, og han afslører også i et radioprogram på en amerikansk frihedsradiokanal. Og det gør han i 90'erne. Men her vil du simpelthen, det er hårrejsende lytning. Du kan høre, hvordan han der i 1988 fortæller, hvad der kommer til at ske. Og nu sidder vi så her, og 88, det er altså 20 år efter, at han har fået den her information, tog om noget tid, og beslutte sig for, at det her, det skal simpelthen ud til en bredere. De blev bedt om ikke at tage notater, så han har siddet sådan i det skjulte og noteret på nogle servietter, og så udgiver han så det her. Men det er hårrejsende, og der er intet konspiration i Dr. Donegan, men det er Dr. Richard Day, som afslører den konspiration, som der var i gang allerede dengang. Og der 20 år senere, der kan man se, at nogle af de der forudsigelser allerede er gået i opfyldelse. Og når du lytter til det nu, så vil du se, at det hele er
så godt på vej. Også hele det her transgender område, det blev også afsløret og forudsagt allerede der 55 år tilbage i tiden. Meget, meget overbevisende afsløring af den her New World Order. De hed sådan noget som The New Order of Barbarians, tror jeg. Det var det her selskab, som den her doktor var med i, kaldt som. Det har så været en aflægger af den her kabal, som er bag New World Order. Den hedder mange ting, og der er mange, hvad skal man sige, sub-organisationer. Det vender vi også lige tilbage til lidt senere her. Så var det her med fritænkerne her. Bogen, som udkom for 2 uger siden og et par dage, i en fantastisk brag af en fest. Jeg tror, ingen havde forudset, at der var mellem 500 og 600 deltagere i lige her, ikke så langt herfra, i Hellerup, hvor jeg befinder mig nu, i noget, der hedder Byens Hus, hvor vi både havde lejet en stor konferencesal og en stor teatersal, koncertsal, hvor at, der jo også var koncerter. Så selvfølgelig var der mange, der kom for koncerten. Der var endnu flere, der kom for at høre de her præsentationer af de her mange fantastiske forfattere, som er med til at skrive bogen. Det er i alt 12 forfattere, hvor jeg selv er en af dem. Og så var der i øvrigt også en surprise-præsentation af Niels Harrit. Og man må virkelig sige, at Niels Harrit, han var også den sidste, der præsenterede, tog virkelig alle med storm. Fantastisk underholder og en fantastisk professor er Niels Harrit, også så pensioneret i dag. Den eneste ting, der gik galt for 2 uger siden til denne her boglanceringsfest, det er, at post Nord var ikke helt så hurtigt, som jeg havde håbet på. Det var sådan, at vi jo faktisk har forsolgt nogle eksemplarer, hvor at samtlige af de 12 forfattere har signeret bogen. Og der var så nogen, der har forudbestilt dem, men det var så meningen, at de kunne komme og få dem den dag. Svært skete det, at et par dage inden selve eventet, så var der et afbud, og så forsøgte jeg ligesom at redde det, sådan at vi fik alle 12 forfatteres signatur i bogen. Så sendte jeg den over til PostNord. Det ville også kunne lykkes, hvis ikke PostNord blev forsinket en dag. Det var lidt ærgerligt. Men det gjorde så, at vi ikke kunne få alle 12 forfatteres signatur, og dem, som havde forbestilt, ikke kunne få dem med hjem. Men jeg har lige netop i dag fået dem med posten, de sidste underskrevet af den sidste af de her forfattere. Det har desværre også kostet mig sted mellem 1.500 og 2.000 kroner i ekstra post fragtomkostninger. Det er selvfølgelig surt, men det vigtige er jo også, at folk, som har bestilt at få alle forfatternes underskrifter. Så nu har vi 20 bøger. Nogle af dem er allerede bestilt, og der er nogle af jer, der vil kunne huske, at vi lavede en konkurrence, hvor lige inden det her, hvor at hvis du hjalp med til at dele vores promotion video omkring eller promotion opslag omkring den her boglanceringsfest, så ville jeg trække lod om en af dem. Og da jeg var nede hos Åse Holstad, det er jo et andet af de her podcast opslag, som jeg anbefaler dig at gå ind og se. Åse Holstad er en ældre dame, og ifølge hende selv synger hun på livs sidste vers nu. Hun er en meget, meget stærk dame og altid været det. Jeg har kendt hende gennem hele mit liv, og altid synes hun var lidt anderledes end andre. Det er jo først de sidste 4-5 år, at det er rigtig gået op for mig, hvorfor at Åse var anderledes end alle andre. For hun har vidst gennem hele sit liv, at det hele er næsten hele sit liv, at det hele er fake. Hun nåede at opleve, at det hele er fake. Altså, forstå mig ret, at der er nogle magthavere, som holder dig
og mig og alle andre fra, forsøger i hvert fald, at holde os fra at forstå, hvordan magten i virkeligheden bliver, hvor den er henne i verden, både i Danmark og i andre lande, men også hvordan den bliver udøvet, og så bilder de os alle mulige. Nu bliver vi nødt til at gå i krig, og nu skal russerne have da, og nu skal Ukraine er et fuldstændig demokratisk land, helt uagtet, at det er det land i Europa med den største grad af korruption og sådan noget. Så alt det der løgn, det har Åse kunne se igennem i en menneskealder. Og hun var så den, som trak et nummer op af hatten, op af skålen, og det blev så Eline. Så Eline, til jer, Tøstesen, der er en bog på vej til dig. Det er ikke denne her. Det her, det er Sabinas. Men det er Sabina, der var nummer et. Sabinas bog. Og så er der her, det er det må være Lianes bog. Og så er det Christians bog her, nummer 3, signeret eksemplar. Og så mener jeg, det er Dans, den fjerde. Nu skal jeg nok være med at trætte jer med alt det. Og så bog nummer, jeg tror, jeg lovede, det blev nummer 25, men det bliver så nummer 20, fordi jeg har mistet 5 bøger i processen. Så det er bog nummer 20, som er signeret af samtlige af forfatterne, som er på vej til Eline. Jeg skal lige have fat i Elines adresse, så skal jeg nok få den sendt til dig, Eline. Og hvis du har lyst til at få sådan et eksemplar med alle forfatternes signatur, og som du hører, så vi gennemgået ild og regn og slud og sne og alt muligt, for at alle forfatterne, det er umuligt at samle 12 fritænkere på én gang, så derfor har det været meget arbejdsomt at få samtlige signaturer i den, og også kostet en del i fragtomkostninger. Men der har du så mulighed for at erhverve dig et af de her 20 eksemplarer, for der er stadigvæk en del tilbage, som, hvor du kan få et af de første 20 nummererede, signerede samtlige forfattere, og det koster så 1000 kroner, og du kan se nede i beskrivelsesfeltet af den her video, hvordan du skal gøre for at få en af dem. Det er også muligt at købe den for 300 kroner, og det er inklusiv fragt. Og så mener jeg også, at hvis jeg skal skrive en signaturhilsen til dig, så men du kan se priserne på det. Og det er ikke fordi, ja, det her, det er jo ikke fordi, at jeg vil sidde, ja, jeg skal bare være rig på og sælge bøger. Det her, det er en ekstra mulighed for jer, som gerne vil give lidt ekstra for det her hårde arbejde, det er sindssygt hårde arbejde, det er at udgive en bog. Det er bare hårdt, det er at udgive en bog og arrangere en fest for 500 mennesker med drikkevarer, og jeg blev helt træt, så lad os se hurtigt komme videre, men det, til gengæld så var det jo en fantastisk fest, og hvem havde dog også forudset, at der ville komme 500 dejlige, dejlige mennesker til den bowlingsering. Men det gjorde der, og det var fantastisk. Så de signerede bøger, nummererede bøger, lige ved nede og hente dem i dag, de er på vej ud til jer nu. Jer, der har købt de første eksemplarer. Det næste punkt, det er noget, jeg har haft i baghovedet i ganske lang tid. Hvordan ser forfatningen ud i de andre lande? Norge har vi lidt været inde på, men jeg har ikke dykket rigtig ned i det. Sverige, Kongeriget derovre, UK, United Kingdom, Storbritannien, Tyskland, Polen kunne også være interessant at kigge ind i. Hvordan er deres forfatning sat sammen? Og grund til, at jeg interesserer mig for det her, det er jo, at da jeg begyndte at kigge på den danske grundlov, det er bare sådan, det her, det er jo vanvid, og det var så Martin Tisvilde, som i hvert fald åbnede mine øjne for det bedrag af befolkningen. Det er et bedrag af befolkningen, det der sker.
Her i går, så havde jeg lige en times tid, hvor jeg sad og researchede, hvor jeg så ville researche lidt omkring den svenske grundlov. Det tog mig 10 minutter at finde ud af, at de er i akkurat på akkurat det samme stadie, som vi er. De har en grundlov, hvor de første fire paragrafer, de viser, at hele magten ligger hos kongen. Det er kongen, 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 kongen. Magten er hos kongen. Svenske kongerige, danske kongerige, det giver meget mening. Problemet er bare, at vi har fået noget andet at vide. Og så tror vi jo på de magthavere, vi har, når de fortæller os noget. Og derfor så tror vi alle sammen, at her Mette Frederiksen har så meget at skulle sige. Og Sverige har så meget, og den svenske statsminister har... premierminister, statsminister har så meget også at skulle have sagt, men det har de ikke. Det er bare noget, vi bliver bildet ind. Det er kongehus, der sidder som den der konservative, bevarende faktor. Det er altid dem. Det er altid kongehus, der sidder og trækker i trådene i Danmark, såvel som i Sverige. Jeg har skrevet en bog om det, flere bøger jo faktisk om det. Nu kunne jeg egentlig godt tænke mig, hvis du kendte nogen over Sverige, som har forstand på sådan nogle ting her, så må du meget gerne kontakte mig, meget gerne sætte mig i forbindelse med dem, for det kunne være ret interessant. Hvorfor kigger jeg så lige nøjagtigt på Sverige? Det er der en særlig grund til, for det er netop den næste her, som vi skal snakke lidt om, og det er jo Ole Dammegård, for Ole Dammegård er en meget, meget spændende herre, fordi som jeg sagde tidligere, han er en titan inden for den her sandhedsbevægelse. Han er en titan inden for at afsløre det, den konspiration, som der har været i gang i mange, mange år. Der er en særlig grund til, at Ole gik i gang med det her. Og det har at gøre med, at han var sådan en freelance, eller sådan en, jeg tror sådan lidt på amatørbasis, jeg er ikke sikker på, at han var uddannet journalist faktisk, men arbejdede lidt inden for det journalistiske fag, da der sker det her mord i Sverige, som faktisk ændrer hele verdens gang. Ikke alene i Sverige, ikke alene i Danmark, men i hele verden. Og det har han så skrevet en bog om. Han har en hjemmeside, der hedder Light on Conspiracies, og jeg vil anbefale dig også at gå ind og signe op til hans nyhedsbrev, og blive, hvis du har råd til det, blive et støttemedlem til ham. Ole Dammegård, han er bare en af de aller største i det her, og en af de allerbedste formidlere, stille og rolig, dejligt, behageligt væsen, og så fører han der bare igennem noget så voldsomt som et statskup i Sverige. Et coup d'état, som det hedder med et fint fransk ord, et statskup. Hans bog her, den hedder Coup d'état in slow motion. Det her, det er kun ben 1. Jeg har også ben 2. Og lige om lidt, så skal jeg altså have et rigtig godt og langt interview med Ole om det her. Og jeg tænkte sådan inden, det var fordi at... Øjeblik, jeg skal lige have smurt ganen te. Sidst jeg havde Ole på, det var jeg tror det første danske interview, der overhovedet ligger på nettet med Ole Dammegård. Så sidst han var på, og nu er spørgsmålet, hvor den video den ligger henne. For den vil jeg også gerne linke til, for den synes jeg egentlig også, du skal se det her interview. Men under det her interview, så siger han... Og så kom vi til at snakke om, at han skrev denne her bog om Palmemordet. Palme, altså Olof Palme, var statsminister tilbage i 1986, hvor at han blev myrdet.
Og det her, det var en, altså, en fatal ting, ikke bare for Sverige, men for også for Danmark, de andre nordiske lande. Det var et par dage inden, at Palme skulle til sådan et nordisk ministerrådsmøde. Hvad hedder det? Nordisk Råd, tror jeg, det hed. Jeg tror stadigvæk, det er der, men det har jo slet ingen betydning mere. Det er muligvis efter Palmemordet, at man helt har, okay, vi skal ikke klinke noget her i Norden. Vi har bare, vi retter ind efter USA, og det er også det, vi ser, at Danmark gør. I løbet af de sidste 3 år, så har amerikanerne meddelt, og den danske, finske, norske, svenske regering meddelt, at der bliver åbnet i alt 40 nye amerikanske baser i de her 4 lande alene. Norge, Sverige, Danmark og Finland. 40 amerikanske baser i de nordiske lande. Hvad sker der? Hvad sker der? Tilbage til Ole Damgaards bog her. Og jeg skal nok lige komme tilbage til det med amerikanerne. Det, som der er så unikt ved denne her bog, som er skrevet i 2001 og blev opdateret lige siden frem til den her version, som jeg sidder med, som er fra 2018. Denne her bog, den har det hele, hvis du vil vide sandheden om, selvfølgelig ikke hele sandheden, men om JFK, JF Kennedy mord, om lidt omkring 9-11. Ikke rigtig 9-11, for det sker jo først i 2001, er det ikke 2001. Den har den forklarer, hvordan allerede der tilbage i 1986, hvor korrupt Sverige er. Hvor korrupt Sverige er. Med en politistyrke, som simpelthen på ingen måde har tænkt sig at løse mord omkring Palmemord. Politiet har simpelthen ikke. Altså der er så mange beviser på det, og Ole, han er så god til at dokumentere det hele her. Der var radio- og tv-udsendelse, der var et tysk tv-kanal, som kom op, lavede en hel udsendelse omkring, gennemgik en masse ting, fordi der er en tysk forbindelse, der er flere forskellige forbindelser, der er en politiforbindelse, der er en Sydafrika-forbindelse, der er sådan en PKK-forbindelse til det her kurdiske, hvad hedder det, Frihedsparti PKK, der er forskellige forbindelser. Forbindelser til den svenske store industri, og her snakker jeg, så Sverige er jo et stort Wallenberg-land. Jeg har selv arbejdet for Wallenberg-familien. Wallenberg-familien, det er familien med den her virksomhed, som hedder en investor, som er en pengevirksomhed, som så investerer i store virksomheder som Ericsson, som Electrolux, som SE Bank, altså Skandinaviske og Enskilda Banken. Så Wallenberg-familien er den, altså det er konspirationen i kongehuset, det svenske kongehus og Wallenberg-familien, så har du den store konspiration. Og det er altså også det, som man allerede i 1986 erfar med de events, som tager sig ud der, og som Ole er helt eminent fantastisk til at dokumentere i denne her bog. Nu vil jeg ikke gå i detaljer omkring, hvem Olof Palme i virkeligheden var, og hvad der i virkeligheden skete, og hvad Oles tese omkring, hvad der i virkeligheden skete, og hvorfor at det ikke skulle løses det her mor. Men jeg vil dog lige give, også for at fortælle dig, hvor meget information der er, ud over at du bare lærer omkring det her palmemor, og lærer om, hvor korrupt Sverige var allerede dengang. Og det gør du ved blandt andet her, det er i slutningen af første bind, hvor du simpelthen har en liste over datidens svenske bilderbær
medlemmer, som Swedish Bilderbergs her. Der er blandt andet Percy Barnevik, som var den øverste direktør for ABB, altså en af Sveriges største, allerstørste, Europas allerstørste svensk-svejsiske virksomheder inden for konstruktions- og kraftbranchen. Carl Bildt, det er vist jer, der følger mit arbejde, ved godt omkring det her, fordi at Helle Thorning Schmidt, hun er jo sådan en Carl Bildt efterligner. Det Carl Bildt, han gjorde, det var, at han tog over. Det var ikke ham, som blev statsminister lige efter Olof Palme, fordi at det var jo ham, der, jeg kan ikke huske, hvad han hed. Men han blev så, efter en kort overrække, så blev Carl Bildt statsminister i Danmark. Moderaternes første statsminister, vidt jeg ved. Og han gør så alt, hvad eliten siger, han skal gøre. Og det er så det, Helle Thorning-Schmidt senere gør i Danmark også med at sælge Dong, for eksempel ødelægge infrastrukturen. Og det er alle danske statsminister. De har simpelthen, ligesom i Sverige, lært, at vi skal bare gøre, som store globalisterne, internationalisterne, de vil have, vi skal gøre, så skal de nok sørge for mig. Og det er altså statsministeren selv, der tænker det her. Det gjorde Carl Bildt også her tilbage, og ved at han tænkte på sig selv og ikke på sit land, og gjorde alt det, som industrialisterne og globalisterne, internationalisterne, internationale bankelite, de ville have, han skulle gøre. Og derfor endte Carl Bildt med både at være Bilderberger, Council of Foreign Relations og en lang række andre organisationer. Jeg tror kun, at han er overgået af Helle Thorning-Schmidt i forhold til at være i næsten alle de her organisationer. Det er ret vildt. Hun har virkelig taget stikket hjem, men hun giftede sig også ind i en ret magtfuld svensk politikerfamilie. Så det lå ligesom i kortene, og hun har i hvert fald løst billet ind på det her ved at gøre alt det, som globalisten ville have, hun skulle gøre. Og der blandt andet hørte det danske kongehus selvfølgelig med i det her. I kid you not. Jeg tror ikke, at det danske kongehus bare sidder der. Det ville være hyggeligt, hvis de gjorde. Det ville være sindssygt hyggeligt, at Pingu, han har overtaget ligesom nøglerne til sådan et lille hyggeligt Tivoli-land, hvor der sidder en konge deroppe og vinker ud til befolkningen, vinker ud til alle turisterne, og I kommer bare ind og ser, når vores fine Tivoli-soldater her, de marcherer rundt og laver vagtskifte og alt det. Det ville være så hyggeligt, hvis det var sådan. Det er det desværre ikke. Men altså, som sagt, Ole, han kommer ind på, de her ting kommer faktisk også ind på, hvem der er med i Council of Foreign Relations også. Og netop Olof Palme, ikke? Altså, man kan godt, han blev myrdet, så eliten myrdede ham, og derfor så var han på det godes side. Der er bare nogle problemer. Der er nogle problemer der. Sådan lidt ligesom Trump, ikke? Altså, enten så er man for, eller så er man imod Trump, og så danner man så slet ikke det der nuancerede billede af, hvem han i virkeligheden er. Det er akkurat det samme med Palme-sagen. Palme kom ud af en kæmpe nazistfamilie. Alle hans forgængere, onkler og far, forfædre og alt det her, nazister. Og det samme gjort med svenske kongefamilie. Den svenske konge var jo nazisympatisør og lod jo bare nazisterne køre op igennem landet, da de skulle op og besætte Norge. Ja, I kører bare op. Så det er jo ikke noget nyt med Sverige og med nazismen, som i øvrigt aldrig blev besejret. Den flyttede sig bare efter 2. verdenskrig. Så Palme, Olof Palme, han er både med i Council of Foreign Relations. Han er med i jeg er ikke sikker på, at Ole faktisk siger, at han er med i Council for, men han har relationer til det. Han er med i Bilderberg, han er med i Committee of
300. I øvrigt der, hvor vores danske dronning sidder eller har siddet. Det er muligt, at det så er Frederik i dag. Det er også muligt, at de blev sparket helt ud. Men hvad ved jeg? Jeg kender ikke den nøjagtige status på, hvornår de sidst har mødtes. Hvis du går ind på Wikipedia, så vil du se, at Committee of 300, det er simpelthen bare en konspirationsteori. Intet kunne være længere væk fra sandheden. Trilateral Commission, den her hemmelige organisation, hvor Helmut Schmidt for eksempel fra en tidligere præsident i Tyskland, George H.W. Bush, sad i The Trilateral Commission, og en masse bankfolk, inklusive vores egne bankdirektør gennem tiderne, og redaktører for politikken. Redaktørerne for politikken har en tradition for, at samtidig med, at de er redaktører for politikken, så leder de også den danske trilateral gruppe i The Trilateral Commission. Og det er lidt et lille udsnit af, hvad du kan forvente, når du læser denne her bog. Du kan gå ind og købe den på nettet, inde på Ole Dammegårds hjemmeside. Jeg vil kraftigt anbefale dig at gøre det. Du får en oplevelse, ud over det er den mit hjerte banker, hamrer afsted nogle gange, når jeg sidder og læser det. Nogle gange bliver jeg næsten sådan helt skræmt, og jeg bliver enormt agiteret over, at allerede i 1986, så var det så galt, ikke? Og i alle de år, der har jeg ikke interesseret mig en skid for international politik. Jeg har ikke interesseret mig for sandheden. Jeg har drønt rundt og mailt min egen kage, ligesom politikerne gør, og ligesom mange, der også sidder og ser den her video, stadigvæk gør. Og igen, jeg kan ikke bebrejde jer, for jeg har selv været der. Jeg er der i og for sig stadigvæk, fordi at jeg sælger også min energi. Nu sælger jeg den til Facebook lige nu, ikke? Så man skal passe på at gøre sig bedre end andre, men jeg bliver så harm, når jeg sidder og læser sådan en bog, og erfarer, hvor voldsom korruptionen var allerede dengang. Og så er vi fremme ved det her punkt, som hedder 3. verdenskrig. Og for jer, der følger lidt med, så var det den 22. i 3. her for 3 dage siden. Det er den 25. i dag, mens jeg optager den her video. Klokken er lige over 9 nu, 21. Og for 3 dage siden, der var det den 22. marts. Og der er altså den her dato, det er den her, det her hemmelige frimursamfund, som hedder Skull and Bones over i USA. Og de har altid et kort i ærmet til verden, en lille gave fra Skull and Bones til verden på den 22. i 3. Og det havde de også her i for 3 dage siden. Og det var simpelthen at få kickstartet 3. verdenskrig. Og derfor laver de en række, eller der laver de det her attentat i Moskva, og det har jo så fået russiske præsident til at øge retorikken, og på den anden side så har Frankrig sørget for at bruge muligheden her med øget retorik til at love, at Frankrig vil indsætte soldater i en ganske anselig størrelse, antal af soldater. Frankrig har bare ikke så mange soldater, det kan undvære lige nu, men det er så en anden ting. Det, hvis dem, der følger Scott Ritter, ved lidt mere om en tidligere FN-våbeninspektør i øvrigt. Jer, der følger Scott Ritter, I ved lidt mere omkring, hvad det er, der i virkeligheden foregår i alt det. Det lyder så fint, når en fransk general siger, at vi sender 20.000 tropper til Ukraine for at hjælpe imod Rusland. Og det her, det er altså
en dørtærskel, som når hvis Frankrig træder ind over den, så har det alle muligheder for at eskalere til 3. verdenskrig. Og jeg skal nok inkludere et link til Scott Ritters ganske fantastiske analyse af situationen. Jeg har ikke nået det i beskrivelsesfeltet her, men jeg skal nok sørge for, at den kommer med, så du kan se det. Jeg tror, det er omkring 40 minutter, hvor Scott Ritter sammen med en anden amerikaner gennemgår den her situation, hvor hvis Frankrig begynder at sende soldater ind i Ukraine, så bliver de baltiske lande lynhurtigt fristet og interesseret, fordi at de franske soldater, de vil miste livet i Ukraine, fordi det er en krigszone, og russerne, de vil fokusere på franskmændene, og så vil baltiske lande sende nogle mindre kontingenter end os, Polen formentlig også, og så har vi balladen, så har vi lige pludselig et møde om artikel 4 i NATO, og så bliver det sådan en artikel 5 musketeret ting, og så er NATO, jeg håber vitterligt ikke, det her det sker, for det her, det er så farligt, og det er især farligt for os, der bor her i Europa, fordi at det er en amerikansk proxykrig. De bruger Ukraine, og nu bruger de resten af Rusland, alle de her NATO-medlemmer, hvor at Sverige og Danmark og alle andre lande, og vi har lige fundet ud af, hvordan det var Sverige, de fandt ud af, at de skulle hoppe efter det internationale globalisters pibe. Det var helt tilbage i 1986. I Danmark, der er det gået lidt mere blødt for sig. Der er i hvert fald ikke blevet dræbt en premier, en statsminister. Men alle de her lande, og vi ved det, når USA vil have baser i Danmark, så gør USA siger hop, og så spørger danskerne, den danske politikere, danske regering, så spørger bare, hvor højt skal vi hoppe? Og sådan var det også i forbindelse med de her amerikanske baser, at lige pludselig, så er der bare, så er der underskrevet en aftale, uden der har været nogen som helst debat om det, så er der underskrevet en aftale om, at amerikanerne skal lave tre baser, Skrydstrup, Karup og flyvestation Aalborg. Der kommer de her tre amerikanske baser. Altså ikke, om det er naboen, der synes, jeg larmer for meget her. Men jeg er også ved at være fremme ved slutningen her. Fordi at der er jo altid en vej ud af tingene. Og vi må jo vitterligt håbe, at verdens politikere, de kan finde ud af, at undgå, at det går så grelt, som det Scott Ritter og jeg selv lige har portrætteret her. Så det kan vi jo selvfølgelig håbe på, men altså befolkningen skal jo vitterligt også vågne op til dådet. I Danmark, der kan vi jo så gøre det, vi kan i Danmark, og jeg tror, at det er allerbedste, hvad skal man sige, køretøj i forhold til, at Danmark, at vi her i Danmark enes om en sag, hvor vi går imod den her krigsudvikling, det er ved at gøre danskerne opmærksom på, at lige om lidt, så der åbner der altså tre amerikanske baser i Danmark, hvis ikke befolkningen siger fra. Derfor, når jeg kommer rundt her i om lidt under 2 uger, kommer til Aarhus, Silkeborg, Herning, Aalborg og Esbjerg, og formentlig også Ringsted, Nykøbing Falster, Nykøbing Sjælland, Hundested og Svendborg. Det er i hvert fald de ting, som jeg er ved at planlægge i øjeblikket. Når jeg kommer rundt her, så skal vi selvfølgelig både snakke om den bog, som er kommet ud her, men vi skal også snakke om de her amerikanske baser. Fordi at vi kan nå endnu at få stoppet det her. Det er ikke fordi, vi har særlig gode odds, fordi at befolkningen fuldstændig snorks over. Jeg spurgte også sammen journalisten der, Anton, inde på P3 omkring, var han slet ikke bare en lille smule skeptisk over, at vi lige skal have amerikanske baser der. Nej, det var han overhovedet ikke. Nå, så prøv at høre. Den kolde krig, der havde vi ikke
behov for amerikanske baser, så har vi det sådan lige nu. Ja, det synes han var fint. Det er jo også, der er jo alt det der med Ukraine og sådan noget, så det synes han, man var sådan folk fuldstændig snorks over. Så man kan godt sige, at vi har lidt odds i morges. Til gengæld, så bliver vi også hjulpet af de her politikere, som bare har krigsretorik i alt, hvad de, alt, hvad de siger. Og det er der altså flere og flere i befolkningen, som begynder at vågne op til. Og når de så også forstår, at jeg ved ikke, om det er, det er mig, der bliver banket af. Vi har godt nok sådan, jeg sidder herude i køkkenet nu, og vi har godt nok sådan en M-hætte, hvor lyden den fiser lige op, og madlugten i øvrigt også. Nå, men så i slutningen, omkring en måneds tid fra nu, så vil vi lave nogle demonstrationer i Skrydstrup, Vojens og i Karup og i Aalborg for at gøre opmærksom på det her. Så håber vi også at vække nogle lokale medier, fordi at de landsdækkende medier, de Danmarks Radio, TV2, Berlingske, JP og Weekendavisen og Politikken, de vil simpelthen ikke røre ved det her. De vil ikke røre ved kritik af de her amerikanske baser. Så det bliver nødt til at være dig og mig og alle os, som forsøger at redde Danmark fra, at vi bare er med til at puste til ilden, og 3. verdenskrig starter. Det er amerikanerne mod Rusland, men det er her i Europa, at vi kommer til at ofre menneskeliv og altså atomvåben, ikke? Altså fuldstændig vanvid, at de her ledere, de sidder med sådan en rød knap, hvor de kan trykke på atomvåbens knappen. Og så sådan som de opfører sig nu, det er en vanvittig udvikling. Det er meget, meget skarpt. Det er meget, meget alvorligt. Og derfor håber jeg også, at du vil være med til at modvirke, at det sker. Og det kan du gøre ved at gå ind på denne her denne her side, som hedder en gruppe, som hedder amerikanske baser. Nej til amerikanske baser i Danmark. Og jeg skal selvfølgelig nok også dele den gruppe, den Facebook-gruppe. Den har 868 medlemmer. Vi skal være mange, mange flere. Og jeg håber, at der er rigtig, rigtig mange, der kommer til de her demonstrationer. Det bliver om lidt over en måned fra nu. Og jeg skal selvfølgelig nok give de nøjagtige datoer, når vi kommer dertil. Indtil videre, så kan du melde dig ind i Facebook-gruppen. Og så vil jeg egentlig også bare høre dig, om du vil hjælpe med til at dele den her video. Sørg for, at budskabet kommer så langt ud som muligt. Hvis du er modtager af mit nyhedsbrev, så send det gerne med e-mail til nogen i dit netværk, som du mener kunne få glæde af at læse mine nyhedsbrev, så kan de selv, hvis de synes det, så kan de jo så signe op med deres e-mail. Del, og tusind tak for det. Og endnu en gang tak til alle jer, der deltog i den her boglancering. Det var en fuldstændig overvældende, fantastisk oplevelse.